det ved jeg ikke. Jamen, de skyder pære over os. Så er det dit over i deres vinge her. Der kommer en misset. Sådan. Ej, hvor er de hæftige. Der kommer en til. Der kommer også en derovre. Der kommer også en, tror jeg. Nu skal jeg få de vilde, mand. Det er helt sikkert, det er blot. Det er bare blotligt. Ej, hvor lyder det fedt. Det lyder for sindssygt. Kommer de bare. Ja, det må man sige. Ingen spørgsmål.